Med en fagmand i din lokale Excel-byg, så er du godt i gang. TV2 Sporten og BT's officielle Tour de France-magasin er på gaden. Læs alt om favoritterne. Slik udfordrer Contador. Bjarne Riis afslører. Jeg er sær og krævende. Du får 164 sider med etappebeskrivelser, holdpræsentationer, analyser og meget mere. Køb TV2 Sporten og BT's officielle Tour de France-magasin. Den ultimative tourguide. Chokeret over din optikers priser? Skur gået til Louis Nielsen. Selv når stellet er billigt, så pas på. Det er glasene, der kan koste kassen. Hos Louis Nielsen kan du lige nu få Pentax flere stykke glas for kun 1 krone. Så sparer du, hvor det for alvor kan mærkes. Men kun i kort tid. Så skynd dig. Bestil hele sommeren en hotelovernatning, inklusiv morgenmad, fra 295 kroner. Og bliv rigtig forkælet. Vi gør det hele klar. Nogen køber ind. Andre laver mad. Nogen har sans for detaljen, mens andre har det helt store overblik. Nyd et hotelophold hos Comwell. Vi bor i hele landet. Meld dig ind i Comwell Club og få ekstra fordele. Bestil nu på comwell.dk. Nu er den her. Sweet Dreams. Sweet Dreams. 37 af de største 80'er hits. Ude nu. Molslinjen er den korteste vej mellem Sjælland og Jylland. Og nu er den også blevet meget, meget billigere. Ja, det koster kun fra 220 kroner at spare dig selv og bilen for en møgirriterende omvej over Fyn. Det skulle vist lukke munden på sådan en pengesluger. Nye opvaskemaskiner fra Miele. Det hjælper at være fleksibel. Køb nu og få et halvt års forbrug af Miele opvasketaps med i købet. Miele, altid bedre. Billedbladet i denne uge. Stort eksklusivt bryllupsnummer. Alt om eventyrbrylluppet i Berleburg. Prinsesse Nathalies store dag. Se alle billederne. Alt sammen i Billedbladet. Danmarks royale ugeblad. Jeg fik nye briller i går. Uden glas. Man kan ikke få alt, vel? Jo, hos Unfone får du alt. Alt er inkluderet. For eksempel 10 timers fri tale, fri sms og mms, 1 GB data til kun 199. Vi har ingen opkaldsafgift eller skjulte gebyrer, så skift til Unfone ligesom 180.000 andre danskere. Bestil på unfone.dk eller 69 10 10 10. Unfone, alt inkluderet. Punktum. Sommerland Sjælland. Sommerland Sjælland. Prøv årets nyhed, klatrefidusen og styr aktiviteter på mobilen. Gå på opdagelse i Amazon-junglen og find din indre fartdjævel i Racerland. Pak familien til årets hyggeligste showtur med gratis parkering, god plads og tid til hinanden. Sommerland, Sommerland, Sommerland Sjælland. Slap af og slip familien løs. Kender du den, når du vågner en morgen, og det er den helt rigtige sang, du hører i radioen? Det er følelser på lyd. Musik er det absolut mest forførende, jeg kender til. Det går direkte i hjertet på mig. Det er hæmningsløst. Musik kan få mig til at hoppe og danse. Man kan slet ikke forestille sig en verden uden musik. Det kan man slet ikke. Musik i radioen er det, der gør, at du lige kan give slip et øjeblik. Musik og radio har jo altid været kæreste. Hos os får du den bedste musik. Her og nu. Nova FM. For råd til sommer. På søndag og kun søndag er der broccoli for kun 5 kroner i Fakta. Og husk, alle Fakta-butikker holder åben på søndag. Fakta, det er sund fornuft. Hvad sker der i Danmark lige nu? Så mange virkeligheder. Der, hvor du ikke er. Steder, hvor du kunne tage hen. Mennesker, du kunne møde. Så mange forskellige eventyr. Og vi er altid på samme sted. Her ved din indgang til nye oplevelser. Bestil din Brobis fritid nu og få ekstra rabat på weekendoplevelserne. Summer hits for kids. Musikken til din sommerferie.
med de største sommerhits til dig og din familie. Sommerhits for kids. To CD'er til én CD's pris. De største hits til din sommer. Yeah.